jeg går i 1. G på NSG. Det bedste ved at gå på NSG, det er meget intimt, hvorimod at de offentlige gymnasier, der er rigtig mange mennesker, og det kan hurtigt blive lidt, at man går på et gymnasium med fremmede mennesker, som man ikke kender. Forholdet til de lærerne er ret godt. Nu har jeg selv personligt snakket med mange af mine lærere, sådan, hvor det overhovedet ikke har handlet om undervisning, men bare sådan, hvordan jeg har det, og sådan helt basale spørgsmål om mit liv uden for skolen og sådan noget. Så forholdet med lærerne er ret godt. Og så synes jeg også, at vi har nogle ret fede omgivelser. Sådan, det er ret nyt og flot.